Vi kigger på et spil kort. Vi trækker et kort ud af spillet, og vi skal se på, hvad er sandsynligheden for, at det kort er en spar. Og vi skal først lige have fat i definitionen af sandsynlighed. Nemlig, at sandsynligheden for, at en hændelse indtræffer, i det her tilfælde, interesserer vi os for hændelsen, jeg trækker en spar. Sandsynligheden for, at det sker, den er lige med antallet af gunstige udfald, altså antallet af træk, jeg kan lave, som vitterlig udløser den her hændelse, jeg trækker en spar, divideret med det antal mulige træk, jeg kan lave. Og i det her tilfælde, der er det jo sådan, at et kortspil, det har fire kulører, og de er fordelt. Kortene er fordelt ligeligt på de her kulører. Det vil sige, der er 13 af hver kulør. Og det vil sige, specielt er der 13 spar, 13 ruder, 13 hjerter, 13 klør. Så det vil sige, uanset hvad for en af de 13 spar, jeg trækker, så vil det jo udløse hændelsen, jeg har trukket en spar. Derfor så kan vi sige, at antallet af gunstige udfald, det er 13. Og antallet af mulige udfald, ja, det er jo, jeg kan jo trække hvilket som helst af kortene, så der må være 52 mulige udfald. Og sandsynligheden bliver derfor 13 divideret med 52. Og det er så det samme som en fjerdedel eller 25%.